Hej så folk, så velkommen til noget mere GTA Random. I dag spiller vi online i en crew only, hvor at folk selvfølgelig altid er velkommen til at join. Men det er der højst ikke nogen der gør, som altid. Jeg tror sgu vi skal prøve vores Honda S2000 her, som i dette spil faktisk hedder en Soarano. Jeg synes det ligner Honda S2000, så fuck dem der hater på det. Hvis der er nogen, der gør, selvfølgelig. Ja. Så vi skal bare ud og chill, man. Take a chill pill with it. Jeg kan se på vejret, det er fucking godt vejr, så vi tager lige taget af, jo. Du ved det. Ja. Så sidder man her i noget fucking guitar arena, og man har ikke en idé om, hvad fanden man skal lave. Har lige ramt over et minut nu. Fanden skal man gå i gang, om man skal... Ja, ved du hvad, vi joiner sgu noget race. Sådan er det. Hvad? Join race. On call. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men okay. Okay. Jeg forstår ikke helt, hvad det der on call, det betyder. Jeg vil bare gerne... Okay, vi er i gang med race nu. Shit, man. Er vi i gang? Vi er 2 ud af 16 personer. Nå, nu er det fra. Hvordan fanden gør man så? Det her pisse her. Online jobs, join job, join race. Sådan er, tror jeg. Det var virkelig underligt, det der lige skete der. Jeg har ingen idé om, det må være noget nyt i Rockstar, de har added. Det ved I garanteret meget mere om, end jeg gør. Jeg har overhovedet ikke forstand på det. Men lad os prøve at se, om vi kan komme ind i en lobby, hvor der er sådan nogle okay players inden, hvor vi måske kommer til at køre noget rimelig fedt race. Måske endda non-contact race, det kunne være awesome. Jeg elsker dem. Okay, det er Across the Wilderness. Jeg skulle lige have lidt vand. Det er et point-to-point race, der foregår off-road, hvor vi kører i de nye monster trucks, så det er også rigtig fedt. Jeg kan ikke huske, om jeg har fået optaget det her race. Jeg har prøvet det før, men jeg kan ikke huske, om jeg har optaget det. Det er i hvert fald rigtig fedt. Så lad os håbe på, at vi kommer til at køre mod nogen, forhåbentlig. Men lad os nu prøve at se. Der var lige den første, der leftede der. Launching session, vi kommer til at køre 3 personer i det her løb her. Med monster trucks. Men det er point to point GTA, hvilket jeg faktisk ikke helt ved hvad det betyder. Det så er bare en air-gitar. Jeg tror måske, ja, det er jo sådan noget, hvor vi kan fyre våben efter hinanden. Det er jeg ikke så specielt vild med. Det ved jeg faktisk ikke, om I ved. Men jeg er ikke så vild med de der som man kan tabe også på andre måder, som jeg sådan. Ja, sådan. Der er flere muligheder for at dø. Sådan der. 3, 2, 1. Jo, tur på starten. Nå, det skete også sidste gang, jeg kørte racen. Ah! Det skete så ikke. Fuck, det var nice. Det var virkelig bare sådan, monster truck, I'm gonna get through this. Oh no. Lord, så crash jeg virkelig bare monster truck. Ja, så fik vi lige tur på den. Okay, jeg tror nu vi skal bruge den. Oh no. Eller ikke. Ah, shit. Jeg tror måske endda, at det her det mest er sådan beregnet til Nej, det var. Jeg tror måske det her løb her, når man tænker sådan på det GTA race, jeg tror mest det er beregnet til på den måde, at
For at få, hvad hedder det nu, ja. Hvad hedder det? Jeg tror mest, det er beregnet på, at vi kan... Ja, at det er for at få turbo og sådan noget, ja. Ikke få våben, men jeg ved faktisk ikke, om vi kan skyde. Ja, vi kan godt skyde. Lige for den. Åh, der kom jo også en missil lige der. Jeg ved ikke, om I så, at man kunne tage missilen der, hvis man ikke siger det sådan. Jeg tog den af en anden grund ikke. Det kommer jeg nok til at fortryde senere. Nej. Lol. Lord the Monsters Rexy, giv sgu da gas. Nej. De er i hvert fald sådan godt... Ikke så langt fra bagfra mig, åbenbart. Jeg troede, de var sådan mega langt bag mig. Det var de overhovedet ikke. Forhåbentlig kan de lige fail lidt dernede, hvor jeg også failede. Fuck, det er underligt det at løbe her. Faktisk er den her repairing her. Som jeg åbenbart ikke havde brug for. Kører vi bare lige... Wow, det var faktisk... Jeg kan overhovedet ikke huske det at løbe her. Jeg kan huske, at jeg kører... nej. Tænk lige, nu kommer vi ned til de der nøgne mennesker, men de skyder, de er måske ikke sådan efter en her i det her, når det er ræs. Committed suicide. Spacer. Men jeg kan faktisk sådan rigtig godt... Tog vi lige dem begge to? Nå, min næstklør det, så jeg blev nødt til at holde det. Hold still en gang. Men jeg mener, det er det Rockstar Created løb. Hvad? Og jeg lige ikke sprang mig selv i luften her. Kommer jeg til at fyre dem af ved et uheld? Jamen jeg mener faktisk, det er et Rockstar Created, men det er ikke et særligt godt Rockstar Created efter min mening. Det virker som et, som en fra Social Club kunne have lavet. Altså sådan. Og så jeg synes dem fra Social Club, de er selvfølgelig også rigtig gode, men de burde være bedre, når det Rockstar selv er lavet. Men jeg kom i hvert fald på førstepladsen, det er jeg rigtig glad for, fordi det var nogle chapper, jeg kørte med. Men det var med nogen, jeg kender, så det er rigtig gode. Det er fucking gode. Men, jeg tror sådan set bare, at jeg tror sådan set bare, at vi vil sige, det var alt for den her video, og vi vil sige winner her. Der er ikke så meget at lave GTA her for tiden. Hvis I gerne vil se en rigtig fedt GTA content, så like den her video og kommenter med, hvad I gerne vil se med GTA content, for jeg har ikke en skid at lave GTA. Så kom og find på noget, jeg kan lave GTA, fordi at det begynder at blive kedeligt. Så for at den her serie skal fortsætte, så skriv, hvad I gerne vil have at se. Så i hvert fald tak, at I gik med. Vi ses i en kommende video. Hej hej.